Victor, hvor skal du hen med den der? Du kan ikke se noget. Hvad laver du? Er det sjovt? Ej, skat. Nu. Du ligner en ninja. Og du skal lige huske at tage den med. Ja da, så går vi. Så går vi. Ja, ja. Jo, værsgo. Ligesom en hund. Hvor skal du hen? Hvor skal du hen? Ej. Så går vi. Skatter, hvor skal du hen? Der var du. Hej. Victor, er du ikke lidt skør? Ah. Er du ikke lidt skør? Skal du selv tage den? Og så går vi igen. Hej, Basse. Ja.